Vi prøver at connecte stødningen, og stødningen er, at vi prøver at få videoen til at virke. Og ved du hvad? De sidste to videoer, jeg fik optaget i hytten, ja, ved du hvad, baby? Det connecterer. Det er ligesom at sige connected. Det resulterer i to videoer, som var succesfulde. For en lækker følelse. Den her er seriøst. Når du kommer ind til PC'en, og du så connecter den i, så fucking er det. Jeg ved ikke, hvad sker for min internet lige her. Jeg prøver lige at... Okay, jeg tror, det virker nu. Jeg ved ikke, lige internettet her, ligesom om, at min TikTok er frosset her. Jeg ved ikke, hvad der sker. Nå, jeg tror, jeg lige skal genstarte telefonen. Vi kigger på bagefter. Godt. Vi er her i hvert fald, og ja, i dag er det den 6. Det er den 6. Men jeg tror, videoen kommer op den. Den ånd, den er et andet, ikke? Nogle andre, når vi laver i hytten og sådan noget der, det plejer jeg lige at gemme, så det kommer op en anden dag, men man kunne jo opkøre mange tv-tiden, det er fordi, altså, jeg tænker, at det er okay at lave mange videoer. Du kan lave mange videoer på en dag. Sådan, altså, 3, 4, 5 agtigt kan være okay, tænker jeg. Men man skal få, at man ikke laver mange stimer, men måske, altså. Så det er 10, 20, 30 videoer, men det ser om det er for meget, ikke? Ja. Jamen, så udsætter vi dem lige, ikke? Jamen. Så kommer jeg an på, hvilken mål vi er i. Det, når jeg ikke streamer, så har jeg jo tid til at have, mange kanaler. Jeg har jo også tid til at game kanaler osv. Det har jeg. Problemet med game kanalen, det er, at... Jeg vil helst bare spille et spil ad gangen. Hvis jeg skal lave gaming-kanalen. Jeg redigerer ikke videoer. Og for at gaming skal blive... For gaming kan blive rigtig godt. Gaming-videoer, så skal der helst redigeres i dem. Ikke? Så man ikke... Lad os sige, du tager et... Ja, hvis det bliver Counter-Strike eller andet. Hvor langt... Hvor langt er det spil CS? Er det 45 minutter? Se, så skal man have højdepunkterne. Ja, ja. Højdepunkterne, når man snakker og siger noget lort, eller sker et eller andet lort. Det skal man have. Der er meget downtime, hvor man så skal sidde og se 45 minutter sådan her, ikke? Du ved. Det er også derfor, jeg ikke rigtig laver gamevideoer, fordi der det er bedst, hvis man... Synes jeg i hvert fald. Hvis man laver højdepunkter, ikke? Så er det her ikke så mange spil, jeg har lyst til at spille igennem. Og så videre. Ja, det er jo det der med, at man bliver gammel, og... gaming betyder mindre og mindre. Det betyder mindre og mindre at gøre det godt i games, det betyder mindre for mig at gøre det godt i FIFA. Altså, jeg har aldrig været god til FIFA, altså forstår man, jeg har aldrig været sådan... Jeg har altid haft et middelniveau i FIFA. Ah, det er måske, at jeg laver en middel, altså, måske ikke, altså ja. Nej, men det betyder, mere og mindre, der betyder rigtig meget, at man sådan, var god til games, og det ikke det sådan. Man fik et eller andet lækkerhed ud af det. Men sådan er det, når man ældre, så... Altså... Jeg kan gerne gøre sit bedste, men... Der er andre ting i livet, som... Betyder mere, ikke? Ja, trods alt, synes jeg. Så ja, det er, hvad det er. I dag er fuld regn på kanalen, må vi sige. Fuld regn, så ja. Vi har fundet den perfekte... kombination i mainkanalen, hygge. Hyggegivet og fodboldkanalen med fodbold. Ja. Men nogle dage, ikke alle dage, men nogle dage, så føler jeg ligesom, at som i dag, så har jeg lavet to videoer på fodboldkanalen. Jeg har lavet Danmark Øst i optakt, og så lavede jeg en Jensen-video. Og så lavede jeg Bøge til Rundmad. Ja, hvad var det den dag? 6. i dag, og så er det, kommer vi op, den, så den kommer op noget. Men det er ligegyldigt. Jeg er for eksempel, altså, så har jeg ligesom lavet det. Og så kom det så i tomrum. Fordi i dag havde jeg mere, mulighed i dag for at give den gas, du ved, content-mæssigt. Så i dag kunne jeg godt have streamet måske 6 timer eller et eller andet. Eller lave nogle flere videoer eller sådan noget andet, du ved. Så der kom en nedtursperiode, at jeg havde mere på hjertet, ikke? Jeg havde mere lækkerhed.
jeg kunne have lavet noget mere content. Ingen af hvor kunne have lavet en reaktion på et eller andet, eller et eller andet. Jeg kunne have gamet noget. Så nogle dage, så er det ikke nok, de ting jeg laver med main-kanalen og fodboldkanalen. Men på den anden side er det også lækkert, at, sådan så, at når man ikke har streamen, så føler jeg har sådan, når man streamer, så kan man streame hele tiden. Streame så meget som muligt, hvad det så bliver nederen, synes jeg. Men på den anden side så er det også meget lækkert at sige, at der er ikke noget stress, okay, jeg skal bare lave, okay, hvad skal jeg lave i dag? Når Danmark og Østrig er færdig med at spille aften, ja, så ved jeg, hvad jeg skal lave, så skal jeg lave en video om det. Og så er det det! Så behøver jeg ikke, så skal jeg ikke lave mere, vel? Men jeg har meget mere, jeg har meget mere på hjertet, end de videoer, vi laver, trods alt, ja. Jeg håber, det giver mening. Jeg formulerer mig måske lidt dårligt indrømmet her, men du forstår min. Nogle gange, så vil vi gerne fyret mere af, og hvis man så skibet i gamle dage på Twitch og så videre, så vil man vide jo af. Det var jo, altså i starten, der var det jo. Altså, mellem 10 og 16 timer, hver dag. Hver dag. Fucking hver dag, ikke? Og sådan har det bedst. Jeg har det bedst, når man får en fucking godt hele tiden. Ja, det var sådan, det skal lige ændre til, at når du optager 3 videoer, når det tog kun en time. Men så skal man lige, du ved, skal man lige google sig til en thumbnail, når man laver selv, det gør vi jo ikke. Google til en thumbnail, få kanalen osv. Så når så går en time med det. Nå, en time, det er jo ikke skid, jo vel? Hvad gør vi så bagefter, ikke? Det er lidt kogt, men det er også en god balance her. Så ved jeg, at når jeg er, der er ikke noget stress, vi kan sætte hele dagen ind til. Vi kan sætte hele dagen ind til familiehygge, og så så kan vi se kampen senere på dagen, og så kan vi lave en video om det, og så kan vi lige, du ved, ikke bum, næste dag om morgenen eller et eller andet, så kan vi lige fyre den af med de videoer, der skal laves, og så er det det. Så derfor er det meget godt, at man har TikTok, så kan man så lave noget ekstra content der. Der er så ikke nogen penge på TikTok, men hvad sker der? Kører det der? Er det noget fyrværkeri eller et eller andet? Kører det? Ja, vi går ikke ud fra nogle skyer med eller andet maskingevær eller andet. Jeg håber, at falde med, ikke? Vi ses på kanten. Jeg kunne tjekke det derude. Må ikke der styr på det. Kudos! Vi fucking er her. En lidt smadret video i hytten. Vi formulerer os lidt dårligere osv. Så videre, ikke? Men vi er her, og det er, hvad det er. Og måske bliver videoen ikke til noget, jo. Det kan man aldrig vide, jo. Husk at like videoen, hvis du godt kan lide is i hytten. I dag var det en hyggeis, og ja. Nu må vi se, hvad der sker, ikke? Kan du være med at køre bil? Nå. Ja, det kan jeg ikke lide, altså. Kudos. Vi ses på kanten. Mit navn, det er, jeg lyder sit fede svin. Men jeg er jo tynd som en ål, hvordan jeg skriver over på TikTok, ikke? Kudos. Vi ses på grillen. Mit navn er Drakkemis. Hej!